Halløj, I. Lidt solskin fra fælleden her. Igen. Og ja, solskin. Smukke forårssol. Og jeg vil bare lige kort lave en lille film om det faktum, at langt de fleste læger i Danmark ikke ved noget som helst om helbred. Og man kan sige, det ser på den ene side på grund af, at det giver sig selv, når jeg ser på den forståelse, de har af, jeg kan kalde det helbred, af sygdom og fraværet af sygdom. Og så det andet er også, når jeg har snakket med læger og lægestuderende og sådan noget, det er, at jeg tager bare, at de har intet begreb om, hvad det rent faktisk med at gøre. Og det giver sgu mening, fordi det studie, de er uddannet i, hedder ikke helbred. De lærer medicin. Og ikke bare medicin, de lærer kemisk medicin. Det vil sige, som er den allopatiske gren af lægevidenskaben, det vil sige den gren, der tror på de unaturlige remedier. Det vil sige det, man kalder cut, poison and burn. Det vil sige, vi mener, at ting ikke er der på grund af en årsag. Det er sådan overvejende af en fejl, at ting kommer ind i vores liv. Så vi skærer det, eller brænder det, eller forgifter det væk. Og overhovedet ikke at have noget begreb om, hvad helbred egentlig er. Fordi helbred, som ordet afslører, handler om at være hel. Og at være hel. Det her, som de her folk de er uddannet i, det er som sagt den her kemiske medicin, hvor vi forgifter kroppen så meget, så vi mener, at vi kan forgifte noget væk. Og det gør vi primært ved, at de ekstraherer, isolerer og raffinerer ting, og hvad ved jeg, putter det ind i kroppen, og det giver så en reaktion, som så gør, at de her symptomer forsvinder. Symptomerne er typisk symptomer på udrensning, og de forsvinder, når vi putter det her giftstoffer ned i os, for så siger kroppen, okay, det er ikke tid nu til at skille sig af med ting, udrense ting. Nu er det tid til at håndtere giftstoffer, så udrensningen bliver stoppet, som for eksempel vi kender med næsespray. Sprøjter noget lort derop, så holder kroppen op med at udskille slim. Og vi mener, at vi er bedre stille nu. Men det eneste, der er sket, det er, at vi er kommet af... Hej. Det ene... Hej. Men det eneste, der er sket, det er, at vi er kommet af med vores udrensning. Og ikke med det, vi kalder en sygdom, eller det, der ligger til grund for vores symptomer. Og det gør de, som sagt, ved at isolere og raffinere og ekstrahere ting og pille ting fra hinanden. Det vil sige, at vi putter halve ting ned i kroppen. Vi putter ikke ting ned i kroppen, som naturen har givet, givet dem til os, som hele ting. Vi putter halve ting ned i kroppen, og vi kan ikke blive hele eller få helbred af at putte halve ting ned i kroppen. Vi kan undertrykke nogle symptomer, og vi kan måske fylde nogle huller af en eller anden art. Men i sidste ende vil det altid føre til, at vi skaber en ny udfordring, fordi vi igen har puttet halve ting ned i kroppen. Og det ser vi over det hele, når det er, at de ekstraherer og raffinerer ting. De sælger det til os, som om at det er det samme. Ikke? Så for eksempel kunstige vitaminer. Ja okay, du kan få vitaminforgiftning af deres vitaminer, men du kan ikke få vitaminforgiftning af naturlige vitaminer. Og du prøver at fortælle mig, at det er det samme produkt? Nej. Noget andet er jo, som et godt eksempel her, er jo sådan noget som sukker. Sukker, som i sidste ende er det, der er brændstoffet til vores celler, eller det, som vores krop laver brændstof til cellerne af. Så vil sige, noget af det vigtigste i vores liv overhovedet, det er at få simpelt sukker. Så kommer de med deres raffinerede sukker. Det vil sige, de siger, at der er sukker i en banan, men i sidste ende, så er der bare banan i en banan. Der er ikke noget, men de vil selvfølgelig gerne analysere det hele. Vi skal kontrollere og systematisere det hele. Og så er det, de isolerer nogle komponenter ud af en banan. Så for eksempel det her, de kalder sukker. Og så giver de det til os. Og der skal ikke særlig meget kendskab til de her ting. For at se, at der er ret stor forskel på simpelt frugtsukker og så raffineret sukker, som har en forholdsvis negativ indflydelse på vores krop. Så jeg håber, at det ligesom bliver indlysende her, at når det er, at vi raffinerer, isolerer ting og ikke tager naturen, som den virkelig er, så er det, at vi begynder at skabe ubalancer, og det er det, der manifesterer sig i form af alle de her helbredsudfordringer.
For i sidste ende, vi er naturen. Der er ikke nogen separation mellem os og naturen. Og den separation, jo det er der, det er den, der opleves som alle de her helbredsudfordringer. For når vi bliver forenet, vi bliver ét med naturen igen, så er det, at det kommer til at gavne vores helbred. Og hver gang vi tager et eller andet, som er dårligt for vores helbred, bliver vi også mindre hele ind i os selv. Og det er derfor, der er så stor forbundethed mellem at have godt helbred og at være, kan man sige, forbundet til sig selv. Det er derfor mange folk, der begynder at leve raw, at de uden overhovedet at have regnet med det, begynder at blive spirituelle. Fordi de bliver hele igen, de bliver connected til det, hvad de virkelig er. Så derfor, når vi så vender os mod systemet, mod læger og psykologer og psykiater og sådan noget der prøver på, får man til at blive helt igen, får man til at få det godt igen. De har ikke en idé om, hvad det er, de har med at gøre. De prøver på at undertrykke en masse ting, og prøver på at få os til at kigge den anden vej, i stedet for at indse, hvad det er, der er sket her. De har fået blevet distanceret fra naturen, og dermed også med vores egen natur. Så der er meget, meget stor sammenhæng mellem at have et godt helbred og at være hel og hvor forbundet vi er til naturen og vores egen natur. Så hvis du tror, at du kan gå til din læge og få ham til at hjælpe dig med at blive hel eller få et godt helbred, så nej. Han er dygtig til kemisk medicin, til at undertrykke symptomer. Så hvis du har nok i det, at du bare ligesom vil købe dig lidt tid, og ikke engang at virkelig at få det godt, men du vil bare undertrykke dine symptomer og lade ham medicinere dig med alt muligt lort, som han jo ikke selv har en skid forstand på. Han får det her stukket i hånden af medicinalindustrien, giv det her til dine patienter, og så, nå okay, ja, hvis jeg vil have min løn og vil kunne betale de mine regninger og min Mercedes, så hvad ved jeg, så jeg skulle nødt til at gøre det her og beholde min status. Men lad være stol på de mennesker der. De der mennesker, de er der typisk for at lave en karriere. De er der ikke for at hjælpe mennesker. Og det er noget, jeg har været nede og snakket med min læge. Og jeg begynder at fortælle, at jeg er kommet af mit gigt og sådan noget der. Nej, nej, hvordan du kommet af med det? Så snart jeg begynder at sige, at det er noget med kostomstilling. Jeg kan også sige, det kan de slet ikke høre om. For hvis de virkelig er interesseret i helbred, hvis de virkelig er interesseret i at hjælpe deres patienter, og helbred var det, de gjorde det her for, de var interesseret i helbred, så vil de virkelig lade høre, okay, hvad er det, du siger? Hvad er det, jeg kan implementere i min behandling, eller min omgang med mine patienter? Men de er ikke interesseret i det, fordi det er ikke deres sportsgren, det er ikke deres boldgade. Og de vil gerne, som sagt, beholde deres status, som de jo har haft et langt lægestudie, kan man sige, for at opnå, og skulle nødt til at være forgæves. Så, det var lige for at give en lille melding. På det område, som jeg tænker, ja, altså, fordi jo mere man begynder at leve det, jo mere indlysende bliver det. Og jo mere langt ud bliver det, at det er det stik mod, så det bliver praktiseret af de mennesker, som vi i vores samfund udnævner til at håndtere vores helbred. Og de gør bare alt andet end det. Så jeg håber, du kan bruge det til et eller andet. Frem for alt så håber jeg, at du nyder dig selv og dit helbred og værner omkring det. Og ikke stoler for meget på alle mulige folk, der tror, at de ved bedre. Selvom det eneste, de gør, det er bare, at de bare gentager, hvad de har fået at vide i deres lærebøger, som er skrevet i medicinalindustrien op igennem deres studie. Så har det rigtig fedt lige nu, og vi ses. Hej.